Hvor vil du hen? Do it too. Jeg gør det Jeg også. laver sådan en dual video, hvis der sker noget godt. Jeg kører bare ind i midten, og så prøver at finde dem derinde fra. Jeg prøver bare at holde mig bag dig. Du har bedre armor end mig. Okay, det her det er så ikke ind i midten på nogen måde. Vi skal bare dreje til højre, så snart vi kan. Så ikke vi når direkte over til den. Truck. Vi kører direkte hen til den. Ja, Og de her træer. ja. Der er indgangen til højre. Misser fuldstændig. Jeg ved ikke om du har opdaget det, men du siger det forkert. Hvem? Nej. Hvad sagde jeg? Så nu kører vi direkte til højre. Eller til venstre. Der er noget bag os. Jeg tror, de kan se os igennem bygningerne. Men der var noget, der kom skud bagfra ind i træerne. Nej. T29. Missile. I didn't. Stadig noget bag os. Vi har en bag os. Oh, this is bad. Hvorfor kigger jeg stadig? Ej, nice. Fik du ild i ham? Nej, vi havde en ven. Ja, der er noget, der skyder på os bagved. Der er noget, der skyder på os inden for skoven af. Åbenbart. Ja. Så kører lige ud. Rundt omkring, fordi de har ikke noget, der gør ondt om. Ja, Det er en M6. Ja, bare kom herind. Jeg ramte VK'en. Ja, jeg tager ham her. What? Jeg missede fuldstændig. De har en tiger herovre. Ja, de kapper hjemme i vores base. Der er en tiger 2 herovre. Ja. Oh. Jeg troede, jeg kunne nå reload, men jeg er bange for, at min gunner faktisk blev dræbt. I will stop recording myself now. Hvad fanden er der? Så jeg skal til at hjem. Jeg tror faktisk bare, at du skal... Ja, mega du skal. I starten gik det da meget godt, vi fik der 3 skadet nu. Åh, 2 bag der også. Mange. 3.